God aften og velkommen til Stilletimen. Den sætning er sådan der. Dagens vært plus gæst, det er Aske. God aften og velkommen til Stilletimen. I dag er det ikke en helt normal omgang Stilletimen, da vi jo har fået Jeppe med i studiet. Ja, Jeppe fra Nordlyset 6. Nok en af de mest spændende elever på skolen, og derfor har vi valgt at tage ham med i studiet. Så ja, Jeppe, har du fået FNAT? Det tror jeg ikke, nej. Du tror det ikke? Nej. Børneorm? Nej, ikke. Kyssesyg? Nej. Ja, Lus? Ja, det har jeg haft. Haft? Du Jeg har ved ikke ikke, om lus jeg længere? har. Det klør ikke engang med dem. Nå, okay. Jeg tænker nej. Jeg har lus. Er det lus? Jeg har lus. Men jamen, du ligger lige ved siden af mig. Det kan være, du har Det fået nogle af dem. er meget spændende. Ja. Du har ikke så langt hår, så det er ikke så svært at komme af med. Ja, det er rigtig nok, det er meget smart. Det er til gengæld noget værd lort med de her krøller. Frodo, garn, lus. Det er besværligt. Ja. Nå, men ja, der er FNAT på skolen, vel? Ja, vi har jo hørt lidt om, hvem der havde det, og Ja. hvordan har det ændret din hverdag, Jeppe, at du har hørt om, at der er FNAT? Altså, jeg er konstant bange. Nej. Den første stykke tid, der var jeg lidt skide i bukserne, hver gang jeg røg et håndtag, men nu er jeg ret ligeglad igen. Og det har jeg ikke overskud til det, tænker jeg. Ja. Men det der er jo med FNAT, det er jo, at det er i kroppen i 3 uger før. Det er nemlig det skide upraktisk, det er vildt snyd. Ja, så vi kunne alle sammen gå rundt med FNAT lige nu. Helt hvis det er sikkert. noget. Ja. Ja. Men vi har jo fået dræbt børneormen. Nå, men ja, jeg tror ikke, der er mere børneormen. Det synes Det er jeg sgu ikke meget rart. Ja, eller jeg har i hvert fald ikke hørt om det i noget tid. Ja. Men så skal vi til Norge. Vi skal til Norge. Vi skal til Norge. Vi skal stå på ski. Ja. Har du fået pakker? Ikke rigtigt, ja. Nå. Har du kigget på pakkelisten? Ja, det har jeg dog, ja. Og du har nogenlunde styr på det? Du har skitøj og det hele med og sådan noget? Det tror jeg. Jeg ved ikke, jeg har sikkert glemt et eller andet, men det finder ud af, når jeg kommer med, sikkert. Ja. Nå, men hytterne, hvordan synes du, hvad for en hytte, hvordan synes du om den hytte, du endte i? Altså, den er ret nice. Den er ret nice. Ja, det tror jeg bliver ret fedt. Ja. Det er udmærket, ja. Nogle af dem hører sikkert også med senere, så Ja, men de er ganske dejlige alle sammen, jo. Det er jo det. de er yderst fantastiske. Helt uskæblige. Ja. Ja. Du elsker meget højt, kan jeg høre, Jeppe. Men ja, har du nogensinde stået på ski før egentlig? Nej, Aldrig stået på ski før. jeg var en gang herhjemme på en mark, På en mark. så tror jeg, det gælder. Men Ja, det er vel lidt at stå på ski, vil jeg sige. det er Men det. kunne du finde ud af det? Væltede du? Ja. Altså, ja til du kunne finde ud af det, eller ja til Nej, du væltede? jeg væltede ret tit. Okay. Jeg slog min hofte, tror jeg. Ja. Nå. Okay. Ja. Jeg tror ikke, jeg er særlig god til det, så jeg er lidt spændt på det. Men det finder jeg ud af. Ja. Nå, men hvem er din hyttelærer egentlig? Mikkel er din hyttelærer? Mikkel er min hyttelærer. Yes. Det tror jeg bliver ganske fint. Ja. Ja, det er lidt ærgerligt, at de ikke sover med lærerne i hytterne. Det havde været hyggeligt. Det havde været rigtig, ret rigtig nice. hyggeligt. Desværre har de deres egen hytte, alle lærerne. Wow. Lærerne har deres egen hytte. Så er det sådan alt. Jeg tror, at de er måske delt op i 2 hytter ellers. Ja, okay. Jeg tror ikke, de har været deres hytte. Det ville være rimelig fedt for dem. Yes. Men ja, og så skitur og FNAT og børneorm og sådan noget der. Det vil være lidt ærgerligt at blive ramt af det inden. Det kunne virkelig være nederen. Ja, Jeg er så bange for, at vi sådan en hel hytte bare får. ja. FNAT-hytten. Så Det er trist. ja, vi siger hej til Karl. Jeg heller ikke hej. Kom ind for. Ja, vi er i gang med optag. Jeg tror, du skulle også tro, altså. Nej, Karl, vi vil hellere have Jeppe med. Det må have flyvet mig, så eller hvad? Nej, vi vil bare ikke have dig med den her gang, Karl. Den her gang har vi Jeppe med. Nej, det er jo ikke fordi, at det er ikke fordi, du ikke vil være med og sådan noget, men du ved, jeg tror bare, det er på tide, at du måske bare holder en lille pause, fordi Sidst der var det lidt over grænsen. ja. Og det, altså, det var lige så meget vores skyld. Vi skulle måske have informeret dig om, hvordan det hang sammen, men i hvert fald, men kan vi ikke, altså, Ja, nu kan du er det ikke? lige Jeppe. Yes. Altså, man er 5 minutter på toilettet, Ja. og så kommer man lidt for sent, og så er jeg allerede i gang. Ja, men Og få en ny medvært men eller hvad? det er også dårligt, altså det dårlig information, det er vi dårlig meget klar. kommunikation, kan jeg godt se, at det skal vi Kommunikation, nok ja. få rettet op på. Men kan du ikke bare... Altså, Kan du ikke gå nu? Og så gør vi det en anden Hvad gang. fanden skal jeg så lave? Jamen, Kan du ikke gå ind ved siden af og bare sidde lidt? det
Det tror jeg, prøv lige at tænke lidt over. Prøv, det er fint, dreng. Det er fint. Jeg tror, det er det, der er bedst for os alle sammen. Jeg gider ikke mere. Det er færdigt. Det er slut. Vi ses. Hej. Lad være med at være sådan der. Nå. Men Jeg vælger. ja, det er jeg meget ked af, Jeppe, at det lige skulle være sådan. Det var virkelig ikke meningen, du skulle op. Nej, Nej. Men ja. Det kan godt være, at vi er nødt til at sådan der. At give Karl en X, som man siger, start sådan. Vi er ikke helt finde af, hvordan vi skal sige det til ham. Ja. Nej. Men bare play it cool og sådan der, og være sådan, Det at der ikke er sket Yes, ja. Og hvis han opfører sig mærkeligt på værelset, eller ikke gider at snakke med dig, så skal du ikke tage det personligt. Det er nok Okay, bare, fordi nej. han er træt af, at vi har Ja. på den måde valgt ham fra. Iskold, ja. Ja, det er sgu lidt. Nå, men ja, jeg tror efter det, så må vi jo nok til at have en sang eller et eller andet. Det, ja, noget musik. Ja, noget musik, det er jo bare... Og det har du valgt, Jeppe. Ja, jeg har simpelthen valgt. Yes. Det har jeg. Og dagens første sang er af Bent Fabricius Bjerre, og det er Jeg sætter min hat, som jeg vil. Det er ikke nemt at skulle være sig selv, men det kan jo gøres med lidt lykke og held. Først så bliver man født, og så bliver man døbt. Nogle de bliver solgt, de allerfleste købt. Men vi er dog nogen, som ikke er til salg. Jeg sætter min hat, som jeg vil, og sætter den gerne på spil. Jeg bærer min byrde med smil, for alt er et spørgsmål om stil. Men af og til så kniber det, det er de andres fejl. Eller også er det bare mig, der er så pokker stejl. Jeg sætter min hat, som jeg vil, og sætter den gerne på spil. Jeg tager mine klø som min mand. Man skal bare bruge sin forstand. Men af og til så kniber det, det er mest min egen fejl. Fordi jeg helst vil rushe ned, når bakken er stejl. Jeg sætter min hat over styr, og selvom lektien bliver dyr, siger jeg, Annie, for fanden, tag og smil. Det er nemlig et spørgsmål om stil. Sætter min hat over styr, og selvom lektien bliver dyr, siger jeg, Annie, for fanden, tag og smil. Det er nemlig et spørgsmål. Det er nemlig et spørgsmål om stil. Nå, det var en sang, du valgte, Jeppe. Ja. Hvad betyder den sang for dig, eller er den bare super god? Det er da bare super dejligt, altså. Ja. Ja, det er det. Jeg fandt ud af det forleden, da jeg kom i tanke om den, så var jeg sådan, den skal jeg høre. Ja. Og nu hører den. Okay. Nå, men nu er det næste, vi vil gøre, det var noget, hvad vil du helst? Så nu kommer der lige hurtigt nogle spørgsmål. Kom med den. Yes. Hvad vil du helst? Drukne i pis? Jeg skal prøve. Vi har
vi har lige smidt Karl ud af studiet. Kan vi ikke? Jeg synes bare, det kunne være fedt, hvis vi lige kunne holde det professionelle niveau bare lidt højt lige nu. Men kan jeg ikke bare læse det højt? Vi har snakket om det, at du har problemer med at læse, og det kunne bare være virkelig fedt, hvis du bare snart gad indse det. Fordi det trækker virkelig det her ned, synes jeg. Og det, Okay, altså, okay, jeg tror bare, det er sådan for det. Altså, det, ja, du læser dem, og så snakker vi om dem, okay? Ja, det synes jeg, det må vi gøre. Men jeg tror, du skal herover på den anden side af mikrofonen. Ja. Jeppe, hvad vil du helst? Drukne i pis eller drukne i lort? Jeg tænker, pis er rarest. Du tænker pis. Jeg tænker pis. Du går efter tissen. Okay. Jeg går til tissen. Ja. Yes. Hvad vil du så helst? Knippe din mor eller din mormor? Ja. Det Mor eller... Oh, what? Ja. Ja. Må man slå dem ud først? Altså man kan sige, hvis din mormor er død, vil det gøre det hele lidt lettere. Jeg har også et akavet på noget. Ja, men så ved jeg da ikke, Og så skal det også sådan være sådan, mens hun stadigvæk er varm, og ikke ved sådan det der sådan en stivhed, og det kommer sådan lidt svært, og så skal hun sådan stå i den stilling, og det vil være super øvelsesbedragelse, kan man sige. Okay, ja. Jeg tænker, hvis man kommer og slår dem ud, er det lidt lige meget vildt, men samtidig Er din mormor så køn, så hun alligevel jeg har ikke lyst til at tænke på det på den måde. Nej, okay. Måske ikke sådan på Men okay, lad os lige prøve at vende rundt. Nu er du også homoseksuel, så lad os lige prøve at vende rundt. Din far eller din far? Det kan du bare på ingen måde bedre. Nej. Nej. Overhovedet ikke. Hvad? Kan man godt sådan putte en pose over alt, På sådan slå dem ud, ja. Okay. Og så lige lave et lille hul i Og så posen. lige lave et lille hul. Det tror jeg ikke. Det skal være helt Goddammit. uden poser, uden huller i posen, og bare... Nok min far, så kan Din far? det skal godt gøre det med, at jeg ikke har en dag i forvejen. Det er fint. Okay. Yes. Næste. Jeppe, hvad kunne du helst tænke dig at have? 3 kugler eller ingen kugler? Og med kugler mener jeg testikler. Ja. Jeg tænker, 3 kunne være ret nice. Så, ja, 3. Ja. 3. Ja. Det var lidt fedt. Du kan godt have 3 kugler. 3 kugler. Ja. Det er simpelthen sådan, der er sådan 3 poser så, eller om det bare sådan... Jeg tror måske bare, det er en hel og en halv, 2 halve. Sådan. Det er bare nakket løs. Jeg ved det ikke. Det er ikke fordi, jeg har 3 kugler eller sådan noget. Lukas, skal vi ikke bare tage næste? Jo, vi tager næste. Ja, god idé. Jeppe, hvad vil du helst? Aldrig nogensinde have sex i dit liv, eller aldrig nogensinde få mulighed for at bruge internettet igen? Okay. Den er spændende. Fordi at nu er jeg jo din roomie, og ligger ved siden af dig, og ved, du tilbringer en del af din tid på internettet. Hvordan tror du overhovedet, du ville kunne klare ingen internet eller ingen sex nu? Det er strid. Den er rigtig strid. Jeg tænker, tv ikke internet. Okay, så tv. Det er simpelthen godt, så ser jeg stadigvæk på en eller anden måde. På tv'et, ikke? På TV. Analog eller Nej, digitalt. det er jeg vil nok vælge 6. Altså. Du vil nok vælge sex. Det er trods alt 6. Ja. Der må jeg også være enig, tror jeg. Ja. Ja. Vil du hellere være Jehovas vidne, eller Scientologist? Nu skal du til at vælge en religion. Det er lidt dybt, det her. Ja. Jeg tænker, Scientologist, det må godt drikke og sådan noget. Ja, så dem. Okay. Ja. Det er der lidt noget. Ja, det må man sige. Jeg må også være enig, selvom det er meget manipulerende. Ja, Du skal også bruge ret mange penge på det, for ligesom at komme højere op i det er ikke systemet. systemet. Ja, men samtidig, jeg gider ikke til at være så heldig. Så. Nej, jeg kan også godt forstå det. Ja. Og dommedag og sådan noget der. Ja, det er også det for mig. Yes. Jamen lad os tage den sidste her. Ja, Og den er lidt sød. okay. Hvad vil du helst, Jeppe? Vil du helst smile til en fremmed, eller hjælpe en fremmed? Det ved jeg sgu ikke. Smile eller Det kommer hjælpe? an på, hvem det er. Nå, men det er jo en fremmed. En fremmed. En, du aldrig har mødt før. Aldrig mødt før. Det kommer an på, hvad jeg skal hjælpe dem med, tænker jeg lidt. Altså hvis jeg flytter en sofa sådan 4 etager op, eller om det er bare en indkøbspose. Jeg kunne godt hjælpe dem, tænker jeg, hvis det ikke er alt for krævende. Ja, hvis ikke det er alt for krævende. Hvis ikke det kræver for meget af dig, så... Ja, nemlig. Det bliver så anstrengende. Ja. Var det den sidste, eller skal vi have nogle flere? Eller? Jeg kan godt tage en til. Ja, jeg synes lige, vi skal nappe en til. Ja. Ja. Den her synes jeg, du skal have, Aske. Skal jeg have den Ja, her? du skal have den her. Okay.
Hvad vil du helst have opfundet? Breakdancing eller slam dunking i basketball? Breakdancing eller slam dunking? Du er den første, der gør det nogensinde. Jeg er den første, der gør det nogensinde. Hvad vil du helst? Men der tror jeg vil gå lidt efter filmtitlen White Man Can't Dunk. Fordi at jeg er ikke særlig høj, og jeg tror ikke, jeg vil kunne slam dunke så overbevisende, som en anden vil kunne. Men jeg tror helt klart, jeg vil kunne breakdance langt mere overbevisende end nogen andre nogensinde. Ja. Ja. Aha. Så der vil jeg tage. Men jeg synes, vi skal have en sidste til Jeppe. Okay. Bum, bum, bum. Hvad vil du helst have, var godt for dit helbred? Cookies, som i småkager, eller pomfritter? Den er svær. Gud, ja. Godt for mit helbred. Ja. Jeg tænker, på fritter kan man spise mest på en eller anden måde. Men cookies er også bare godt. Cookies er rigtig godt. Cookies er virkelig godt. Også at det er noget, der er godt for dig. Ja. Virkelig sundt. Ja. Det er virkelig sundt for dig. Jeg tror næsten, jeg vil tage cookies. Du vil tage cookies. Jeg tror, jeg vil tage cookies. Ja, cookies. Hvordan ville du så, hvis det skulle være godt for dig, hvordan ville det være godt for dig? Hvordan ville du okay, hvad vil du så helst have? Skulle det være godt for dig på en måde, så at du bliver helt vildt buff og sådan helt vildt trim, totalt sådan, eller sådan der, bare være sund for sådan din indre krop, altså som i, måske afføring, så det ville være godt for the digestion. Jeg tænker, hvis du sådan kunne helbrede rygelunger, så ville det være vildt smart. Så kunne man sådan ryge sygt meget, og så spise en cookie, og så ville det være lige meget. Det kunne være smart, faktisk. Ja. Så det ville som medicin ville være. Som helbredning af lunger. Ja, det ville være meget. Ja, det er en god mening. Ja. Det kunne være vildt smart. Magic cookies. Wow. Den prøvede jeg i weekenden. Det gav bare en helt anden virkning. Nå, men nu sagde Lukas det lige. Jeg vil lige snakke med dig om din holdning til sådan der. Sådan der. Ja, altså når folk siger sådan der. Til sådan der, det er rigtigt. Altså når folk siger sådan der. Jamen, det er ulækkert. Forstår du det ikke sådan der? Helt ærligt sådan der. Det er virkelig træls. Kom nu sådan der. Hvorfor har man fundet... Hvorfor, tænker jeg lidt. Men jeg tror det er måske fordi det er for hårdt at sige sådan der. Altså så bliver det sådan der. Det er virkelig sådan et nyt stadie af dovenskab, man siger sådan Der sagde du lige sådan. Nej. Jo, du sagde lige selv sådan. Nej. Goddammit. Ja, men jeg tror bare det ligger naturligt til vores årgang at være lidt sådan siger det sådan på sådan en måde, hvor man sådan bliver ved med at sådan, sådan og der. gøre sådan Det tror jeg hele godt, tiden sådan der. Men damn, det er grædt egentlig. Ja, Men alle gør det egentlig. alle gør det. Wow. Yes. Skal vi tage næste musiknummer? Jo, lad os gøre det. Ja. Og den næste sang er Sunshine Reggae af Laid Back.
Is that too much? Give me just a little smile. We got a message for you, John. Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Get a lot stronger. Let the good vibes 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 get a lot stronger. Nå, det var så det for den her gang Stilletime. Det var det. Det har været rigtig hyggeligt at have dig med i studiet. Jamen, det var ganske hyggeligt at være henne, vil jeg sige det. Ja, det er lidt ked af, at det skulle ske det med Karl og sådan noget, men Det var lidt akavet. ja, Det var lidt akavet. Men han kom over det. og så var det lidt sjovt. Det var det. Og så var det lidt akavet igen. Ja. Men er det yndelig på engelsk? Ja, det er Karl. Ja, det er klart. Nå, men ja. Det var det. Tusind tak, Jeppe, fordi du gad at være med. Jo, det var så det. Yes. Og til jer andre, fortsæt god Stilletime, og have en rigtig god aften. Er det også?